Simon, i 2008 der blev du nummer 7 ved EBT'en i København. I dag der kan du ikke engang komme igennem en dag. Hvad er det, der gør, at du falder på målstregen? Ja, jeg var fuldstændig kort. Altså, jeg har aldrig set noget lignende. Jeg så ingen S'er. Jeg har ikke set noget, der nærmest ligner billedkort. Jeg ved ikke engang, om de havde tøj på, de der billedkort. Ingen par. Det var frygteligt. Inden første pause, første eller anden time, fik jeg alle kortene. Derefter så var det bare færdigt. Til sidst der har jeg det så let at komme ind med S10. Det er kaldt A's knægt, A's dame, så er jeg rimelig skidt ind. Men er der ikke noget med, at så sent i et stadie på turneringen, så behøver man i virkeligheden ikke rigtig kortene, så begynder det at være positionerne og skubbe marginalt og call marginalt? Jo, det er selvfølgelig det. Jeg ved snart ikke, hvad jeg skal sige. Jeg synes, det er jo frygteligt at kigge ned i de hænder. Og jeg ved godt, jeg kan få en 60-40 ved at skubbe ind i 20 næsten, men ja, positionerne var der nærmest heller ikke. Hver gang jeg sad på knappen eller cut-off, så var der racing før, selv der sad lines. Det var ikke min dag det sidste. Nu nævner du selv, at du kunne have fået en 60-40, men du ender jo i princippet en del værre inden end det, ja. Ved at vente på at få en hånd som S10. Ja, det er faktisk rigtigt nok. Jeg kunne også skubbe på min 2-9 før, men jeg så mig ikke nødsaget til det. Jeg har sådan, dobler jeg op, okay, hvis jeg ikke lige har kørt en runde mere, men dobler jeg op inden, så ligger jeg stadig på average. Og så er det faktisk ikke så slemt igen. Så ville jeg have haft 32 på average på 35 på det tidspunkt. Jeg sidder og håber på, at jeg virkelig får den hånd, som jeg synes, jeg har fortjent hele aften. Men den kom ikke. Jamen, vi siger tak for kamp.